alle sammen. Og jeg vil bare sige, at det var meningen, at jeg skulle komme ud og ride. Eller det skal jeg faktisk. På lørdag kl. 10. Og så vil jeg tage nogle videoer. Men det er bare ikke sikkert, at jeg kan det. Men jeg kan prøve. Og så okay, nu siger jeg Matador, fordi at ja, I kender ikke ham, så ja. I kender ham ikke, så jeg siger bare Matador. Og jeg har faktisk, okay, nu er jeg sådan lidt handicappet, så er det på hovedet. Okay, det står omvendt. Okay, jeg ved ikke om I kan se det, men her står der Matador, men det er bare fordi, at når jeg viser det rigtigt for jer, så står det omvendt. Men der står altså Matador, I skal bare liste det bare fra, sådan lidt åndssvagt. Fordi jeg kan ikke gøre sådan, derfor står det på hovedet. Ja, men altså, og der, hvis I kan se det der plus der, så er det fordi, der skulle stå mit navn, men det kan ikke komme til at ske, eller det er måske et lidt stærkt ord. Det kan der ikke stå, fordi at, ja, der var ikke plads på min hånd. Men jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg er sådan rimelig spillet af en plakat der. Og så, jeg kan godt nok lide heste, det er sådan en Segaline, men altså, det gør ikke så meget. Jeg kan faktisk rigtig godt lide Segaline. Det er lidt mærkeligt, men altså. Og så har jeg, okay, den skal lige, okay, jeg kan ikke lide One Direction, bare så jeg ved det. Eller jeg har ikke noget imod dem, jeg kan godt lide deres sang, men jeg var ikke fan af dem på den måde. Det er bare lige min søsters. Kan jeg overhovedet se det? Nå, men der er der en hesteplakat, der er min rosetter. Og der er der en hestekalender bag rosetterne. Og her er der også nogle hesteplakater. Og jeg har autografer fra Tina Lund og prinsesse Natalie, som også nej, jeg ved ikke hvad hun er. Nu er jeg i hvert fald kendt, så jeg kan lige finde autograferne af det hende. Hvis I bare lige kigger. Og der er min abe. Altså, den er ikke helt med. Så er jeg tilbage igen. Og så har jeg mine autografer. Den her er min autograf for undskyld. Det her det er min autograf for Tina Lund. Jeg tror det der Tina Lund, jeg er ikke helt sikker, for jeg kan ikke rigtig huske hende, fordi det var til hesteliv. Og så købte jeg selvfølgelig en hel masse. Og så er hendes autograf dernede. Og så har jeg også en autograf fra prinsesse Natalie. Og det er hende og hendes hest. Og prinsesse Natalie. Der står ikke prinsesse, men der står Natalie, og så hendes efternavn. Og ja, det er også en autograf, som jeg fik til hesteliv. Og det står stadig omvendt, det er faktisk pisse irriterende. Okay, jeg kan ikke lige finde ud af det. Men ja. Og så er der mere, jeg vil vise ja, jeg vil faktisk også gerne lige vise jer et billede, som er rigtig dårligt. Eller det er mig og en, der hedder Kashmir. Men det er fordi, at jeg er flyttet rideskolen. Eller min rideskole har flyttet over til deres egen rideskole igen, fordi de var flyttet over til hinanden. Det er indviklet. Men han var over på Søborggård rideskole, som vi var flyttet over til min rideskole. Og så flyttede de tilbage, fordi de havde noget bøvl. Og nu fik jeg så ikke sagt farvel til ham, fordi at jeg ikke var ude at ride sådan en dag. Og de er allerede flyttet, så det er lidt for sent nu. Men jeg vil lige vise jer et billede. Det er rigtig dårlig kvalitet billedet, men det er lige meget. Jeg finder lige billedet. Okay, her er jo billedet så. Og der rider jeg uden sadel på ham. Og okay, sådan der.
Sådan der. Tror jeg. Okay, det er ret dårligt. Det der, det er mig. Og jeg har en nissehue oven på min ridehjelm. Det er et ridemærke. Det er fra Equipage. Og det her, det er Kashmir. Og der redder jeg uden sadel, og det I kan se, det er noget af håret. Hans hår, som ikke er klippet helt af. Og så, han har sådan nogle, han er sådan korthåret, og så har han sådan en bamsehale, og så har han brunbrød. Og han er rigtig, rigtig sød. Han er bare mega monster. Langsom, men det er okay. Og så skal man lige se. Og det er faktisk lidt irriterende, fordi Matador, han er min yndlingshest. Og han er sådan sort, og han er lige over ponystadiet. Så han er hest, men han er en meget lille hest. Men det er faktisk lidt mærkeligt, for jeg har ikke et billede af ham. Selvom det er sådan, burde jeg have. Det burde jeg have, fordi at det er min yndlingshest. Ja. Og jeg kan lide, så har jeg også, ja, jeg tror faktisk ikke rigtig, der er mere, jeg vil vise jer. Så vi ses bare i min næste video. Og det kan godt være, at den her var lidt kedelig, og det synes jeg lidt selv. Men jeg synes også, den var sådan. Men det er bare lige for at minde jer om, at jeg skal nok få filmet nogle videoer, hvis jeg kan. Og så skal jeg nok prøve at sende den til, hvis jeg kan finde ud af det. Og fordi det her, det er jo min første video. Så ja, så jeg vil egentlig bare sige farvel, og så ses vi i min næste video. Og ja, det roder ret meget, men altså. Nej, der er lige en ting mere, jeg vil vise jer mine rosetter sådan rigtigt. Ja, bliv lige siden jeg hætter dem lige. Kig på billedet af min plakater. Okay, der kommer lige lidt. Så er jeg her igen. Så, okay, nu viser jeg dem frem. Okay, vi tager den allerførste, jeg fik. Den allerførste, jeg fik, det var den her. Som I kan se, den er sådan blå, hvid og lyserød. Og så er der sådan en hest, og I kan se, det er sådan en hest og rytter, som er lavet sådan i guld. Og den fik jeg på Matador, hvor jeg skulle ride bump på jord. Det var mit allerførste stævne. Og der skulle jeg ride bump på jord på Matador. Ja, så det var egentlig bare det. Og ja, og så min anden roset, det var den her, som jeg fik på sommerhovedlejren. Den er sådan lysegrøn, mørkegrøn og lysegrøn igen. Og den har også det der med, at den har en rytter og en hest, det er i guld. Og den fik jeg på sommerhovedlejren, som jeg havde Matador på hele ugen. Og der, det var til et dressurstævne. Og bare så I ved det, jeg hader dressur. Jeg synes det er meget kedeligt. Men jeg kan selvfølgelig, der er også lidt dressur i spring, fordi at det der med runden og sådan noget. Men jeg kan godt ride dressur, men jeg synes det er meget kedeligt, og jeg kan slet ikke finde ud af det. Men når jeg gør det, så gør jeg det. Men ellers hvis jeg selv kan vælge, så gør jeg det ikke. Så I bare ved det. Men jeg kan altså godt. Og det var så den jeg fik til sommerhovedlejren, hvor jeg havde dressur. Et dressurprogram, som ikke gik så godt. Ja. Og så fik jeg den her. Og det var, jeg kan ikke lige huske det, men jo, det var 30 cm. Ja, det var 30 cm. Og den skinner sådan lidt, hvis jeg den. Og den er lilla, sort og lilla sort. Og den er bare sort med guld og en hesterytter. Og den fik jeg, som sagt, på 30 cm. 30 cm, og det var også på Matador. Så nu er vi igennem 3. Og så har jeg fået den her, og det er min yndlingsroset, fordi jeg kan godt lide farverne på den. Og ja, den
var også på 30 cm. Og ja, den er sådan turkisblå, og så er den mørkeblå, og så den turkisblå igen. Og den har det er det samme logo, men der står bare noget inde i den i stedet for. Jeg kan se det. Kan I se det? Der står Græsted og et eller andet. Græsted og et eller andet rideklub. Græsted. Omegens et eller andet rideklub. Græsted Omegens rideklub står der på den. Men jeg fik den også på min rideskole. Og så, som I kan se, er jo alle mine rosetter jo ikke, der er ikke nogen, der er små af dem. Det her, det er kun 2 af dem. Det er mine yndlingsrosetter. Og så har jeg den her. Og så har jeg også det. Og så har jeg selvfølgelig det der, som jeg også har vist. Sådan der. Og de er alle sammen lige store. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad det er, hvorfor de er det. Men det er de altså bare. Og de her 2 er mine yndlingsrosetter. Og de var dem, jeg fik allerførst. Og jeg har gået til ridning i 2 år nu. Og jeg er rigtig glad for det. Og jeg elsker Matador, som sagt. Og nu tror jeg faktisk, at jeg vil slutte af. Og så ses vi ellers bare i min næste video. Og husk lige at smide et like i kommentarboksen. I kommentarboksen, hvad er det, jeg siger, det er noget vrøvl. Husk lige at sætte et like. Eller skrive et eller andet nede i kommentarboksen. Men husk, at jeg tager ikke ud til sådan nogle stævner. Og det er heller ikke særlig tit, jeg har til stævner. Fordi det er mest om sommeren og sådan noget. Ja, bare så jeg ved det. Så I ikke siger, at I vil have sådan en stævne-vlog eller et eller andet. Fordi at det kan jeg ikke. Nu i hvert fald. Og så vil jeg også lave en haul på et tidspunkt. Hvor jeg viser alle mine rideting. Men det bliver ikke lige nu. Fordi at det er mandag, og klokken er... Hvad er klokken? Ja, jeg ved ikke hvad klokken er, fordi min telefon ligger nedenunder, og min computer er sådan lidt... Ja, for jeg filmer på min computer. Så jeg vil ellers bare sige hej, og husk, jeg vil lave den der haul på et tidspunkt, med alt hvad jeg har og sådan noget, fordi jeg har rimelig meget. Bare så jeg ved det, jeg har ikke parret på Matador, men jeg rider på ham hver gang, og jeg har heller ikke egen hest. Men som sagt, jeg har Matador, og ham rider jeg på hver gang jeg er til ridning, og jeg får snart parret på ham. Jeg skal bare lige finde nogle penge et eller andet sted. Og ja, og så får jeg også privat undervisning, og jeg er med min veninde. Eller jeg får ikke privat undervisning endnu. Men det gør jeg om på måneder eller et eller andet. Det finder jeg ud af sammen med mormor, fordi at hun rider også. Og så finder jeg også lige ud af med min veninde, fordi at hun rider også, og hun har sin egen islænder 4, men hun rider bare ikke på dem, kun på en af dem. Men hun skal snart have parret, og så skal jeg med hende op og undervise hende lidt, og så ja, det kan være at de kan se det på det tidspunkt. Så, men ellers så ses vi jo bare. Og den haul der, jeg bliver ved med at snakke om den. Undskyld. Men det er bare fordi, at jeg vil bare lige minde jer om det. Og jeg laver den måske om ikke så lang tid. Men det er fordi, at det er mandag, og det er aften, og jeg gider ikke gå ud og finde mine ting frem og lige nu. Så ja. Men husk lige at smide et like, eller skrive noget i kommentarboksen. Så vi ses. Og det var min første video, så jeg håber I kunne lide den og var tilfredse. Og ellers, I skal selvfølgelig ikke sige hader den, så bare lige
gøre et eller andet. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre. Men ellers så ja, skriver I bare et eller andet om, hvad I har lyst til. Og I kan skrive alt, men bare ikke de stævner der, for det kan jeg ikke. Men ellers så kan I stort set skrive alt. Hej.